Hej folkens, i dag skal vi kigge på det nye kontrolpanel fra Max Green. Jeg har fået lov til at få en beta-version af det nye kontrolpanel, så jeg tænkte, at det skulle I da have lov til at se, fordi jeg synes, at Max Green har været fucking vilde, at de har lavet mig at de har lavet mig få en server her, og så samtidig også giver mig lov til at være beta-tester på deres nye kontrolpanel. Så der ville måske være nogle små fejl og sådan noget der, men jeg synes, altså den smule, jeg har kigget på det, der synes jeg, det virker rigtig, rigtig nemt og lækkert og overskueligt. Og derfor så tænkte jeg, at det ville jeg skulle dele med jer. Jeg har spurgt Max Green, om det var okay, jeg gjorde det. Og de sagde, ja, du skal bare lige huske, at det er en beta, og det er ikke alle, der har adgang til det her. Der er nogle få folk, der har fået lov til det, og det skal jeg lige huske at sige. Så det er hermed sagt. Det her, det er ikke... Det kommer snart til at se cirka sådan her ud på alle kontrolpaneler med Max Green. Men lige nu er det en beta. Som I kan se, så har jeg en Bucket Survival Large Biomes server op at køre her. View distance, den behøver man ikke at ændre på. 10, det er ganske udmærket. Difficulty, den er på 1. Måske man skulle sætte den på 2. Lad os se. 2 betyder normal. Lad os gøre det. Sådan der. Flight har vi slået fra. Nether er slået til. Dyr, monster og NPC'er og strukturer er slået til. Command block har vi slået fra. Hardcore har vi slået fra. Command block har jeg slået fra, fordi jeg aner ikke, hvad fuck det gør. Det skal nok være nogen, der ved. Og ja, skriv det bare i kommentarerne, fordi jeg kan altid bruge at vide noget mere. PvP er slået til, og whitelist er slået til. Operator list, det er hvem, der er ops på serveren. Der skal jeg lige have sat mig selv som op. Og det er Janovic. Og så kan jeg... se hvor gang, skal den ikke være der? Det skal den vel. Og så kan jeg lige gøre kæresten til op også. Sådan der. Save file. Er den blevet gemt? Det må den være. Lad os lige, vi kan prøve at hoppe ind i maps. Og så hoppe tilbage. Hvis vi hopper ind i my server. Og så prøver vi at gå ind i operator list. Bare lige for at se, om den er der. Om den har gemt. Det havde den ikke. Eller så er der en anden måde, man kan gøre det på. For det kan godt være, at den lige driller lidt, den her fil. Det tror jeg faktisk, den gør. Hvis vi går ind i server properties, så er det ikke her, man kan gøre det ellers. Ellers er det inde i... Jeg fandt den her tidligere. File manager. Jeg skal lige vende mig til det her. Det her, den er. Det er der. Det kan være, den har gemt det nu. Den driller lidt lige nu. Men som sagt, det er en beta, der vil være ting, som driller. Så det jeg tænkte, det er, at i stedet for, kan vi prøve at kigge lidt på mods. Fordi jeg vil gerne have nogle plugins på min server, så det bliver lidt sjovere, når jeg begynder at invitere folk med ind i Let's Play'en. Jeg har tænkt mig at starte Let's Play'en forfra, så den sæson, vi nåede til, den siger vi bare, den fik vi ikke startet. Og så starter vi forfra på den sæson, sådan at jeg ikke laver ny, fordi det er sådan lidt fjollet. Men så skal vi kigge på plugins, fordi jeg synes, at det gider du at lade være. Whatever. What the fuck? Wow, min computer den spadser lige helt ned. MyMaxGreen.com. My server. Min computer den er en lille spadser lige nu. Det er fordi, jeg sidder og optager skærmen, så opfører den sig lidt underligt. Mod manager. Sådan der. Der var nemlig noget, jeg havde tænkt på. Jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt sådan at lave serveren på en anderledes måde. Og jeg har nogle idéer til nogle mods, som kunne, eller plugins, som kunne være lidt sjovere at have på. Nu må vi se. Hvad er det, Catacombs gør? Man kan lige klikke herude. Der kan man klikke med scrollhjulet, så åbner det op i en ny fane. Hvorfor er det, mit Firefox det spasser helt ud lige nu? Den der, hvad fanden? Har den to åbne, eller hvad sker der? Sluk den der, whatever. Catacombs Random Dungeon Generator. Det ser da meget fedt ud. Men jeg skal bruge Vault, og jeg gider faktisk ikke til at installere Vault også. Og jeg magter ikke alt det der med... Altså permissions og sådan noget, det er jeg ikke pissegod til. Jeg har nogle venner, som er rigtig gode til det og sådan noget der, så det gider jeg ikke. Men man kan kigge herude, hvad modsene gør, og der er rigtig, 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 rigtig mange mods på. Eller plugins på, hedder det jo. Hvis jeg kommer til at kalde det for mods, så må I... Ja, yeah, sådan er det. Det er der ikke noget at gøre ved. lad os se... Country login message, det er, hvor man kan få den til at sige... Brian lige logget på, og han er logget ind fra Danmark. Creative world, crowd control. Jeg vil gerne have...
Hvad er det nu, det hedder? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, så derfor vi lige sidder og kigger sådan ned igennem. Demigods? Det lyder sgu da meget spændende. Hvad er det for noget? En RPG experience designed to bring an endgame to survival PvP servers. Not to be confused, lalala. Jamen, jeg er ikke interesseret i et endgame som sådan. Dreamland? Hvad fanden er det? Why hide in hot all night when you can dream? What the fuck? Nej! Since Notch decided to remove the Skylands from Minecraft, this plugin now requires Skylands Plus. This changed the ability to choose different chunk generator for the Dreamland or Nightmares available. Det lyder sgu da mega fedt, at når man så ligger sig til at sove, så drømmer han. Og så kan man alt muligt andet. Men igen, det er ikke så aktuelt, fordi det her det kommer til at være med flere folk. Men det er sgu da et fedt, altså det er sgu da et fedt plugin. Nå. Lad os se, hvad der ellers er. Emotions, enchant more, enchant shops, Ender Dragons Plus, Ender Pearl Cooldown, Epic Glass, hvad fanden er det? Shattering realism to glass. Det vil så sige, det som man sådan smadrer det, så det går i stykker og falder på jorden. Det gider jeg ikke at have. Det er spild. Man skal også sådan overveje, fordi det er fint nok, man kan tage en hel masse ting og putte på. Og det er også, det er også vældig fedt og sådan noget, men det bliver lidt fæsent i længden. I øvrigt så har jeg en, jeg har en idé om noget faction let's play på en lidt anden måde, end jeg før har lavet det. Men, men det kommer jeg ind på, hvis jeg vælger at gøre noget ud af det. Men lad os nu se, om ikke, fordi jeg mener, jeg kan fandme ikke huske, hvad det plugin hedder, som jeg leder efter lige nu. Men det kommer jeg nok i tanke om, når vi når til det. Men det er det her, det er udelukkende, så jeg kan vise jer, hvor super nemt det er at installere. Headshot, health bar, helper bud, hero brine, hero chat, heroes, hide names, hunger arena. Det kunne måske være meget sjovt at have noget hunger-agtigt noget på. I auction, I economy, I gates, insta eat, insta soup. La la la. King Kids. Jeg lider. Altså, vi skal have MCMMO på. Nu kommer vi også herned. Klikker vi install på MCMMO. Så er den installeret. Hvad har vi ellers? Mob Arena. Kunne måske være noget. Måske. Ja, hvor du var, lad os prøve at smide den på, fordi vi kan altid, tage den derfra. Og når jeg i øvrigt, så det glemte jeg fuldstændig at få sagt, en af tingene med det her beta-test, halløj, der, som I kunne se med det der operators, at det ikke virkede, jeg ikke kunne få lov til at skrive mit navn ind. Det er jo en af de ting, som jeg så melder tilbage til MaxCree, fordi jeg er beta-tester. Og det er det, der er det fede ved at gøre sådan noget med beta-testing og sådan noget. Det er jo, at man finder ud af ret hurtigt, hvor mange fejl der er. Og så kan man få fikset det, inden man går helt offentlig med det. Lad os se. Does not support map management and MaxCree does not support map management and backup of worlds created through multiverse. Nej, men det gør faktisk ikke mig noget, fordi multiverse har jeg ret godt styr på. Jeg vil nemlig gerne have multiverse på. Og så have nej, det var faktisk ikke multiverse, jeg ville have på. Det må bare fjerne igen. Vi vil have multiworld på. Er det ikke den? Det kan godt være, at vi bare skal bruge multiverse egentlig. Faktisk, jeg har ladet mig fortælle, at multiverse skulle være lidt bedre. Lad os lige prøve at kigge, hvordan der multiverse fungerer. Her kan vi lave forskellige verdener af forskellige type. Og der har vi en generatorliste her. Og de generatorer, som der er på Korn. Den, som vi lige har installeret. Lad os se, Banana Gen, Space Worlds, Full of Moon, A World of Cities, det lyder sgu da meget sjovt, Clean Room, Flat, Null Terrain, Tomt, Useful Space Areas and Voids, Permaworld, Permanent World Generator Plugin for Buckets,
Som I kan se, så er der mange forskellige, hvad hedder det, generatorer på den her. Så jeg tror faktisk, det er godt nok, vi er to multiverse. Features if you want to add multiverse portals. Det vil vi nemlig, fordi jeg har en idé med det her. Og jeg vil gerne have portals på. Sådan der. Og så vil jeg gerne have... Hvad er det, jeg gerne vil have? Skal vi lige se... Skal vi lige se... Jeg synes simpelthen, der var noget mere, jeg gerne vil have. Lad os se... Quests, hvad er det? Quest is an ever-growing work in progress, a completely open system allowing for intricate quest designs and customization. Nå, okay, det er sådan noget, hvor jeg skal lave nogle quests til folk. Det er mere, hvis man har en server, så hvis man er sådan en server-ejer, en sådan offentlig server, man gerne vil give folk nogle quests og sådan noget, nogle ting, de skal gøre. Random mobs, hvad er det? Spout, jeg gider ikke at bruge spout. Er det ikke også noget med, at man kan få... Jeg kan kraftigt ikke huske, hvad lortet hedder. Hvor er det irriterende, at jeg ikke kan huske, hvad alle de her plugins hedder. Der var en overgang, der sad jeg jo kraftigt ikke og lavede særlig meget andet, end at kigge efter plugins, dengang vi lavede de forskellige servers der. Hvad fanden er det for en, jeg leder efter? Lad os se... Sky Pirates. What the fuck is this? Sky Pirates offers a new advanced boat options. Så kan man flyve i en båd. Hover over land and sea as a hovercraft. Explore the deep depths of the ocean in submarine. Wow, det lyder da fucking vildt. Og så kan det også blive til drill. Det lyder da alt for vildt, det er. Det skal vi da have på. Sky Pirates, det lyder så fedt. Sky Pirates, install. Se vi ellers har. Street lamps, hvad gør det? Place can build street lamps for the towns and remote controlled by redstone. Og other events daytime. Det kunne faktisk være meget sjovt, men det gider jeg ikke, altså. Det er sådan en ligegyldig ting. Nå, vi ellers... Timber. Jamen, vi har MCMMO på, så vi behøver faktisk ikke timber modet. Eller hvad, måske man skulle putte det på alligevel. Nej, jeg ved sgu ikke helt. Vampire. Se, hvad er nu det for noget? Vampire. Destroyed by sunlight. Kill and drink blood instead of eating food. Det er sgu ikke så nødvendigt. Lad os se, hvad vi ellers har. Worldstopper, World Generation Control. World Edit vil jeg gerne have på, fordi jeg regner nemlig med at lave noget, halløj i World Edit. Okay. Vi tager lige en tur helt op i toppen igen, fordi jeg synes nemlig, at jeg kom... I tanke om et eller andet. Så er der 0 ud af 6. Husk. Var det et eller andet, jeg har glemt, eller hvad? Om de er indstillet. Lad os lige prøve at opdatere en gang. Fordi det kan være, at den bare lige mangler at opdatere. 6 ud af 6. Sky Pirates. Multiverse. Multiverse Core. MCMO. Ved du hvad? 6 ud af 6, det er sgu også fint. Det er ganske udmærket.
Og så tror jeg, at den næste Minecraft-video, der kommer ud, det bliver lige en forklaring af, hvad jeg har tænkt mig. Eller så skulle jeg droppe den der mob arena, jeg ved sgu ikke helt. Men i hvert fald, nu har jeg vist jer, hvor overdrevet nemt det er. Også med serverloggen her. Altså, man går ind, og så kan du se, hvad der foregår på din server. Der er ikke rigtig foregået noget andet, end den har lavet, mappet. Maps, der kan du gå ind, hvis du gerne vil have et nyt map på din, på din server, jamen så trykker du på Make New World, klik. Så skal man bare lige reload siden. Det gør jeg her. Jeg kan se, den hedder sikkert World 1, fordi den jeg bruger lige nu, den hedder World 2. Den gider vi ikke at have. Slet den. Og så kan man kan også uploade den verden. Så hvis nu jeg har lavet et rigtig fedt map i min singleplayer, som jeg tænker, det skal fandme være min server, så skal jeg bare gå ind i, det kan jeg lige vise jer. Gør sådan her. Nå, nej, det er jo ikke sådan, at man gør det. Brian, var. Går man ind her, og så skriver man procent app data procent. Så går man ind i sin Minecraft, og så går man ind i saves. Og så har jeg et map her, der hedder Bang Bang. Den kan jeg tilføje til arkiv. Og så skal det være zip. Og så trykker jeg OK. Og så er det faktisk bare at upload. Så vi kopierer det der. Så vi upload. Og så skal de vælge. Og så er den der. Og så er det bare at upload den der. Så kører det stille og roligt af sig selv. Den bliver uploadet til serveren. Så går det lidt tid. Og så kommer den ind lige om 2 sekunder. Måske jeg faktisk bare skal opdatere siden her. Jeg kan ikke helt huske, hvordan man gør det. Så bare prøve at opdatere. Nå, der er et eller andet der, som jeg også lige skal have meldt tilbage til drengene der. Men det er fint nok, vi får afprøvet nogle forskellige ting. Men jeg ved, det virkede i deres gamle layout. Så det er nok en lille bitte kode ting. Eller også lavede jeg en fejl. Who knows? File manager, det var den, vi startede med at kigge på. Og vi har band players, bucket, ops, permissions og whitelisting og sådan noget der. Men ja. Det var vist det for den her gang. Nu vil jeg sætte mig ned og læse op på de her forskellige plugins, som jeg har fået installeret, og så vil jeg prøve at få den her server til at køre, sådan at jeg kan begynde at lave nogle videoer på det, og så kan I godt regne med, at jeg begynder at fyre nogle Minecraft-videoer ud i hovedet på jer igen. For jeg har faktisk fået lidt lysten tilbage til at spille Minecraft. Fordi nu er folk nemlig holdt op med at spamme, at jeg skal spille Minecraft. For nu er de begyndt at spamme, at jeg skal spille Cube World i stedet for. Så nu skal vi da spille Minecraft. Kan I have det rigtig godt, folkens? Tusind tak, fordi I gad at smage på. Raffin bliver back. Shading off. Peace.